har stjålet huk i flået hele vores liv. Vi neglede, hvad vi ville fra den lille detektiv. Og lige mangel, så går de til fodbold. Og pludselig synes Christian har befodet godt. Vi stjæler med arme og ben. Total nice. Vi er dem, vi var, dem vi er, og dem vi bliver en dag. Vi har slet ikke noget problem. For vi har Harry, er det problem? Og vi ruller, og vi ripper Ramasjang. Tidligt blev jeg meget glad for sukkerlækkeri. Det var dejligt let at stjæle, for det var en svinesti. Børk han satte en lyd, han tøtte en jæt, en flok han hej. Og kjempet til at bide ham for en tusen flyvende gæg. Hvad i alverden vrøvler du om? Vi stjæler med arme og ben. Der er meget mere Ramasjang Mysteriet med Christian. Find Ramasjang på DR TV.